Hej. Ja, vi vil forklare, hvordan man finder funktionsforskriften ud fra 2 punkter, som vi har lavet her. Ja. Du starter med at aflæse punkterne her. Det gør du ved, at du starter på x-aksen. Gå ud her ved punkt 1. Du vil se, det er ved 2. Så ved du første her, det skal være 2 her. Så går du på y-aksen her. Går op. Finder 1 ud. Og så 1. Og så det samme gør du ved punkt 2. Så for at finde x1, x2, y1 og y2 værdien, så x1 og y1, det indikerer ligesom, at det er x og y værdien ved punkt 1. Så x værdien ved punkt 1, det var 2. Så går vi 2 der. Og så y værdien ved punkt 1, det var 1. Og her, så har vi så punkt 2, det er, der er x værdien 4. Og der er y-værdien 5. Nu skal vi finde ud af, hvad a er. Så vi bruger vores formel her, og så ved vi ligesom nu, på grund af mat, at vi skal skrive y2 minus y1. Og det er så 5 af y2, og y1 er 1. Og hernede skal vi sige x2, som er 4, minus x1, som er 2. Og med lidt hurtig hovedregning, så er det 4 divideret i 2, som er lige med 2. Nu vil vi så finde ud af, hvad b er. Så vi kan starte med at sætte y1 ind, som er 1. Og så skal vi sige det, som Emma lige har fundet ud af. Så det er minus 2 ganget med x1, som er 2. Og det gør vi så ved at sige er lige med 1 minus 4. Som giver minus 3. Ja, så har vi fundet ud af, hvad b er. Så funktionsskriften for vores 2 punkter er 2x minus 3. Yes.